Okay, her har vi et ugrupperet observationssæt, som vi har lavet et datasæt omkring. Og altså, observationssættet, det er antal mobiltelefoner, man har haft igennem et liv, indtil videre. Så først så har vi skrevet alle de forskellige observationer op her, under observationer. Og så har vi hyppigheden, og det er, hvor mange af den her ene, altså hvor mange der har en, for eksempel, og der er så 4. Og den kumulerede hyppighed, det er så, hvor vi har opsummeret med sådan hyppighederne her. Ja. Og så har vi udregnet frekvensen, som er procenten af, altså hvor mange procent af de her 20, som vi har, for der er 20 observationer, hvor mange procent 4 udgør af hele observationssættet. Og det er så 20, for eksempel. Og så har vi den kumulerede frekvens, som på samme måde som den kumulerede hyppighed er den opsummerede, altså den ligesom opsummerer hele vejen ned. Og den kumulerede frekvens kan sige noget om, at for eksempel hvis man tager 70%, man kan sige, at 70% af dem, der har været med i den her statistik, har haft under... har haft 4 eller under 4 i mobiltelefoner igennem sit liv. Yes. Ja, og når man har samlet alle observationerne sammen, så kan man finde kvartilsættet. Og kvartilsættet, det består af 3 ting. Det består af det nedre kvartil, medianen og den øvre kvartil. Og den nedre kvartil, det er 25%, og medianen det er 50%, og øvre kvartil det er 75%. Og man kan sige, det er nemmest på en måde at finde medianen, og det kan vi gøre over på vores ugrupperede observationer, hvor vi kan tage den observation, som er i midten. Og det gør man ved at sige sådan der. Det er 50% af vores... Altså det ligger 50%. Ja, det er i midten af det hele, ikke? Altså den ligger faktisk imellem de her to, og så tager man, hvis den ligger imellem de her to tal, så tager man gennemsnittet, og altså sådan, af de to tal, og her er det jo så bare 4. Og det gør man det samme ved 75% og ved 25%. Og det har vi fundet herovre, hvor vi har fundet ud af, at den nedre kvartil, det er 2, median det er 4, som vi også fandt ud af før, og den øvre kvartil det er 5. Og når man har de her kvartilsæt, så kan man putte det ind i et boxplot. Og boxplot, det har vi sat op her, hvor vi har vores mindste værdi, som den ene tovholder, hvis man kan sige på den måde, og vores største værdi, som er 8 i den her sammenhæng, som er den anden tovholder. Og så har vi på en måde 3 punkter, hvis man kan sige det på den måde, i boxplottet, hvor vi tager den nedre kvartil og medianen og den øvre kvartil, hvor det så er de 3 sat sammen, og det her, det er altså procenterne sammen. Boxplottet kan man bruge til at se, hvor man har flest observationer til at ligge henne i forhold til medianen. Og her så er det sådan næsten, så ligger den rimelig meget i midten, så det er cirka det samme. Ja, og så skal vi finde vores middelværdi, og middelværdi det er det samme som gennemsnittet. Og der pludser man bare alle sine observationer sammen, og så dividerer man med det antal, man har. Altså i det her tilfælde der er det 20, så vi har bare pludset alle vores observationer sammen, og så dividerer med 20. Og der finder vi frem til, at vores middelværdi, eller gennemsnit, det er 3,6. Så en sumkurve, som visuelt viser vores kumulerede frekvens. Og den viser os, den giver os et overblik, eller den kan også vise os, hvordan vi finder vores kvartiler for grupperet statistik. Og her har vi de 25%, de 50% og de 75%. Så har vi, ja, og så rammer de hernede, så kan man se, hvor de forskellige kvartiler de ligger. Okay, så her har vi et boxplot over vores grupperede statistik. Og vores boxplot har vi har fundet frem til kvartilerne via vores sumkurve, som så ligger her
Altså hvis vi har den nedre kvartil, medianen og den øvre kvartil. Og her er det fuldstændig ligesom i ugrupperet statistik, så at her har vi vores mindste værdi, og her har vi vores største værdi.